skal hun spise. Julie. Den store kat spiser. Så er der ikke noget mad til den lille kat. Hurtigt væk. Hej, Anja. Hallo, Anja. Ups. Hun er da for sød. Det er vildt. Så tager jeg den lige til dig. Ledningen. Anja. Ui. Helt op ad køren. Jo. Hvor blev den af? Hvor blev den af? Nå. Også en god legekammerat. Hej, Anja. Oj. Kom frem, Ronja. Hvor er bolden her? Hvor er bolden her? Der var bolden, så kommer Ronja. Til Trilsen. Det var hun, så reagerer på bolden. Det er det.